Hvad kan man forvente, når man tager til Uddannelsesforum? Vi har spurgt 2 deltagere før, under og efter en konferencedag. Jamen nu tror jeg, det er 3. eller 4. gang, jeg er her. Jeg forventer ligesom de andre gange at få noget inspiration til undervisningen. Både som dansklærer, som ikke mindst også som læselærer, også som pædagogisk IT-vejleder. Prøv at se, hvad sker der? Hvad er de næste ting, der kommer? Så man kan prøve at tage lidt fat i også inden for organisationen til, hvad er det, man skal satse på, hvad er det, man skal foreslå, at man tager fat i som nogle af de næste ting. Og har du lagt planer for i dag? Jamen, jeg har da ved at kigge og lave nogle planer. Det er jo det gode ved det. Der er jo både de her faglige seancer, og så er der også de her udstillere, som man kan gå ind og besøge og snakke med også. Så der er mange ting, man kan besøge. Jeg har siddet og sat krydser i programmet med alle de forskellige oplæg, der skal være. Det er så især omkring IT og nye medier. Jeg er interesseret i at prøve at komme ind og høre nogle af de oplæg omkring Web 2.0-teknologierne. Og så skal jeg en lille bitte smut rundt og kigge på udstillingen, men ikke særlig meget. Det er mest oplægene, jeg går efter. Jeg har været inde og se Marianne Ries med Second Life. Ikke? Og inden da, der var jeg inde og høre om MP3 podcasting. Og det er faktisk meget interessant, synes jeg, fordi at nu arbejder jeg en del også med de praktisk-musiske fag i læreruddannelsen. Og der har jeg overvejet meget, hvordan vi kunne undgå at skrive så meget, men måske kunne komme til at tale lidt mere omkring det, man gjorde. Og der synes jeg, det var spændende at høre det, de lavede der. Så det vil jeg hjem prøve nogle af de ting af. Jeg nåede jo så lige efter, vi havde snakket i morges, lige gå en tur inden omkring udstillingen der, og hæve de første 3-4 brochurer ned i tasken, og det var så især omkring EMU og Skoda. Jeg tænkte, det skal jeg også lige få noget ud af noget mere omkring det, og kunne se, at der var nogle spændende ting. Hvad er så dine planer nu? Jamen, så skal jeg jo så ind og høre Preben Meyer, det sidste, jeg kan nå. Og så resten af eftermiddagen har jeg faktisk også planlagt, at jeg skal høre de forskellige oplæg, der er. Jeg har først været en tur ind på messen derinde og besøgt mikroværkstedet. Lad os lige se lidt om, hvad de havde at tilbyde. Og så var jeg inde og høre noget om coaching blandt andet. Og det er også meget spændende at komme ind og se det. Har du allerede nu fået noget med hjem, som du har tænkt dig at bruge? Ja, men så der var også noget om podcasting. Det var inde og høre om nu. Det var sådan lidt noget på det lidt generelle plan. Men i morgen der kommer så noget om at bruge det som mere direkte med hands-on. Så det kan være, at der gerne nogle idéer til at bruge det i undervisning, for eksempel i dansk undervisningen. Jamen, det er fint i Krogmund og få nogle forskellige faglige inputs og inspiration. Så jeg glæder mig til i morgen igen. Hvad har du været inde og se? Sådan helt konkret? Jeg har været inde og se noget om undervisningsdifferentiering og IT, hvor der var nogle eksempler blandt fra Aalborg og fra København, hvor man har brugt det. Hvordan har du det i hovedet nu? Jamen, jeg er træt. Så jeg tror, jeg skal have en kop kaffe, inden vi ser, hvad der så skal ske. Hvordan har din dag været? Og den har været begivenhedsrig. Jeg har hørt og set en masse, og nu er jeg godt nok træt. And so my mum was my English teacher, and my dad was my music teacher for 6 years at school. Det var lidt spændende at høre, at det man så arbejder med i Skotland jo er en af de samme ting, som vi arbejder med i Danmark. Også at se, fordi nu arbejder med billedkunst og med håndarbejde blandt andet også, hvor vi har arbejdet med flikker. Og det var jo ligesom noget, han bare holdt et helt kvarters foredrag om. Jeg sad bare, ja. Det var sådan livsbekræftende, fordi det var noget, man selv havde arbejdet med. Måske der var så ikke så meget nyt i, men det var alligevel spændende at blive bekræftet i. Jeg synes, at et gennemgående tema, det har været de her Web 2.0-teknologier, altså sociale teknologier, hvor at vi jo helt sikkert har haft en fornemmelse af derhjemme, at det var der, hvor vi skulle hen, ikke? Også vi har arbejdet på, men vi bare blev endnu mere bekræftet i, at selvfølgelig er det den vej, vi skal gå. Slet ingen tvivl om det. Så nu er det bare hjemme at sige til både kollegaer og studerende, kan I så komme i gang?